Vi har valgt at fokusere på de offensive standardsituationer, blandt andet fordi, at vi i efteråret havde meget fokus på de defensive, fordi vi synes, vi har lukket for mange mål ind, og det har vi fået rettet op på nu, og har kun lukket to ind i efterårskampe. Og så synes vi, der lå nogle muligheder i forhold til, at vi gerne vil have flere point og lave forbedringer på vores offensive del. En af vores værdier i klubben er fællesskab, så vi tror på, at ved at involvere dem, så vinder vi nogle af de værdier, der ligger i fællesskabet. Det er dem, der skal føre det ud på banen, og det er dem, der skal udføre det, når der er tryk på banen. Så derfor er det vigtigt, at de tager ejerskab og involverer sig og kommer med deres erfaringer på det også. Nu har det været Ark og Elmander, mig selv og Kalle, som har været en del af det. Så der har været folk i England og Tyrkiet, Tyskland og smut tur i Norge også. Så lidt forskellige erfaringer hister her. Jamen, ideen er opstået ud fra, at vi har selvfølgelig evalueret på efteråret og tænkt, at vi vil gerne have spillerne til at tage større ejerskab og involvere sig mere på banen i forhold til at udføre vores plan. Og så har mig og Christian Engel, som er vores sportspsykolog, holdt et møde og lagt en plan for, hvordan vi kunne prøve at føre det ud i livet. Jamen, det har jo gjort, at vi har været lidt mere involveret i det end måske før, hvor vi har fået dirigeret nogle ting. Nu har vi selv haft lidt medindflydelse i det. Jamen, bund og grund er jo dem, der bestemmer, så det er jo meget lidt på den måde. Men det er jo en sparring frem og tilbage for at vælge ud, hvad der er bedst. Som jeg sagde tidligere, så er der mange spillere, som mange gange har hver sin idé. Og der er det jo trænerteamet og så et par spillere, som skal finde ud af, hvad der er bedst for hele holdet, og ikke hvad der er bedst for den enkelte spiller. Sparringen er på den måde, at vi forsøger at stille de rigtige spørgsmål, men gerne vil have dem til at komme med løsningerne og diskutere emnerne sammen. Men vi prøver på ligesom at samle trådene og stille de rigtige spørgsmål, så vi får en god løsning og en god måde at lave en plan på. Jeg synes, det har givet gode resultater. Jeg synes, det har givet god energi omkring det. Jeg synes, vi så i den første kamp, hvor vi også scorede et mål efter hjørnespark, at spillerne er indlevende og tager ansvar for det på banen og bringer en god energi ind i det. Så det var dejligt at se.